Kender I det? Man vågner op om morgenen, og man får bare det forkerte ben ud af sengen, og tænker, kan det blive værre? Og når man ligger her og tænker, det kunne det faktisk godt. Det, det kunne faktisk godt blive værre. Og det blev det. Og det bliver stadig værre. Er du sind, Så har vi lige mistet den. Det var, øhm, var 500.000 kroner. Det er ærgerligt. Det kan jeg godt se, det er rigtig ærgerligt, at vi lige har mistet den. Men øhm, kom tilbage. Ja, så vi bliver nødt til at simpelthen at gå. Det er jo selvfølgelig ærgerligt, men øhm, ja, Når man hopper ned den vej fra, så skal man, øh, så skal man ikke, lige, jeg skal ikke lige ramme i det der træ. Fordi så mister man lidt sin scooter. Ja, det er pro-tips med spejplan her. Men øhm, jeg har 4500, det er faktisk en coincidence, at jeg lige præcis har 500 der. Så det er et rundt tal. Jeg kan ikke se noget som helst. Men, øhm, men jeg har simpelthen rimelig mange penge. Og øh, det har jeg fordi, at jeg tænker, at vi skal, nej, at vi skal købe nogle ting, fordi vi har den her hatchet, og vi kan også købe den her basic pickaxe. Den koster 1.500 ice. Det har vi også. Vi kan også købe en manchette. Den koster, eller ikke manchette. en manche, uh, machete, Tror jeg det hedder uh, 3.100. Den har vi også råd til. Huge saw, kan vi ikke købe. Kan vi ikke købe? Og okay, kan vi ikke købe nogle af dem her? Men vi kan købe en uh, machete Bam. Så. Så tror jeg, at vi har en machete, og lad os da håbe, at den er rimelig god. Nu har vi 1.400 snow tilbage, og hvad kan vi købe her? 300, 800, 1.700 for den her. Ved du hvad, den vil jeg faktisk gerne spare op til. Den vil jeg gerne spare op til, så vi venter lige til, vi har øh, 1.700 ice, og så sparer vi op til den. Um, men øh, lad os da lige hurtigt teste. Okay, ja, lad os lige gå over og hente vores, øh, vores nye scooter, eller, vores, øh, eller ikke vores nye. Jeg håber, den er kommet på, øh, til reparation, den der anden, fordi den, den får vi ikke tilbage lige forløb. Uh, lad os da lige gå hen til ham her. Hej, Her um, herr mand. Er du herr mand? Kan jeg få min... Øh, kan jeg få min, øh, min hvad hedder det overhovedet, det hedder en øhm, kan jeg få den tilbage, den er, den er blevet lidt stok i tre. Okay, men lad os da bare... Yes, vi fik den, der er ja, den. Velkommen tilbage. Jeg har savnet dig. Um, så lad os da lige prøve at se, hvor meget den her manchette... Man bliver ja, ved med at sige manchette. Det er en machette, tror jeg, det hedder. Um, okay, vi har 0 nu. Vi har 0. Og hvad sker der, når vi får en? Bam. 4 per. Åh, oh, se, det er godt. 4 per. Now vi er talking. Okay, det går rimelig hurtigt nedad. Så skal vi også bare have en bedre backpack, så bliver det hele meget bedre. Okay, det går rimelig godt. Um, og som i måske så i sidste episode, så um, så blev jeg, uh, så fik jeg, um, hvad hedder det, så fik jeg klaret en boss. Og jeg har faktisk klaret to bosser nu. En i uh, sidste episode, og så den her boss jeg klarede uh, her for, det ved jeg ikke nogle et par timer siden. Uh, der klarede jeg også en boss. Og, uh, og man, altså, jeg ved ikke hvad man kan bruge de her, boss, de her bosser til. Jeg fik en quest før, Bruna, jeg har den her quest nu, som hedder, at jeg skal få 125.000, så det gøre sne, og øh, den er jeg i gang med at klare. Men nu er jeg lige går over til det her isbajom her. Øh, så jeg gider ikke sætte den, fordi ja, 81% det er rimelig mange procent. Øh, men, øh, men lad os da bare gå op her igen, og øh, jeg har fundet et rigtig godt spot, om man vil, som, øh, som, som er godt til at min is og være tæt på ham, der er manden, der sælger, øh, hvor man kan sælge sit is, hvis I, hvis I måske. Det tjek det ud og, øh, og være det samme spot. Men øh, det, det der bare er bare lidt der til Det er præcis. Nu er der 1, 2, 3, 4 mennesker her, som kender mig, eller som øh, har, er venner med mig, eller gerne vil være venner med mig. Øhm, og hver gang jeg er her, så joiner I jo mit game, fordi I kan jo se, når jeg, når vi, vi, når vi venner, så kan man se de samme games, ikke? Så står jeg her og hugger, og så kommer der en eller anden med sådan en eller anden ild. Præcis. Præcis. Okay nu. Jeg ved ikke om han miner. Men det er i hvert fald. Folk de kommer hen, og så begynder de også at mine min. Se nu begynder han at mine min. Det er ikke fair. Så går jeg herhen, så kommer han sikkert videre og tager min Gør du? Nej, han bliver Men der er i hvert fald nogen, som går hen Og så har de sådan nogle sindssyge våben Så de bare flækker dem i, i et hug Hvis det er jer derude øhm, I må gerne være søde eller hvad For så kan jeg ikke mine Eller så bliver jeg nødt til at øh, unfriend jer alle sammen Desværre Det er sådan, det bliver nødt til at være Fordi at hver gang, at jeg miner Så kommer I online I må rigtig gerne være online Men I kommer hen og tager alle mine ting Så jeg ikke kan mine Det er lidt irriterende Men i hvert fald Så skal vi simpelthen i gang med den her med den her video Og øh, det her det er simpelthen mit spot Der er den der her Der er den her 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 og her Og når, når de har alle de her minet Så går jeg over til de her to Og så plejer de andre her at være oppe igen Og øh, prøv at se ham der mand man kan sælge også, Han er lige der Så det er sådan rimelig tæt på hinanden øh, At man kan øh, At man kan sælge Så det, det synes jeg det er et rimelig godt sted Ellers går jeg også nogle gange over til den der derovre Um, men um, men jeg tror faktisk at det der sted her, det her det er jo uh, det er der hvor at alt når vi sælger isen til ham her herover, så kommer alt i uh, isen derover uh, i den her. Og jeg tror jeg tror det er noget med at når når han er, når den her is ting er stor nok, så spawner den en boss måske af det her is. Altså det det, er det jeg tror lidt der sker. Men uh, jeg er ikke helt sikker kommer der nu en anden ven? Er du ven med mig? Men i Master Gaming, yep, det er han. Der er, mange, der er mange venner her. De kommer alle sammen op. Det er hyggeligt nok. I skal bare ikke tage. Tager du også min? Nej, det gør han ikke. Han holder bare party. Det er fedt nok. Men, øhm, men jeg tænker, at når jeg har 1000... Men ja, det har jeg snart. 1000... Åh, oh, han skriver hej. Halløj. Uh, de skriver alle sammen hej. Der er bare hej party her. Uh, men når jeg har 1750, så kan vi gå ned og, øh, og få en backpack, som kan holde 500 styks på kat. Hver gang jeg optager, er det ikke rigtigt, hver gang jeg optager, så begynder min kat at miaue. Det er fordi, den kan høre, at jeg, jeg, lever, eller hvad det hedder. Så, så kan den høre sådan, oh, der, er en, der, der er en, der taler. Så må vi hellere miaue, fordi så kan det... Nå, det er ikke min, det her. Um, okay, men 1700 is. Lad os da bare gå ned og sælge. Uh, og den her gang, Please ikke øh, få mig til at flyve ned i det her træ Men det var det der træ det over Godt vi tager en anden rute som gør at vi ligesom ikke øh, Falder så meget ned Okay så øh, lad os gå over og få en større Backpack men nu glemte jeg at sælge Men det er vel også fint nok Øh herind open store Og køb den her backpack Huge backpack Øh huge ice backpack øh, som koster øh, jeg ved ikke hvad den koster Men nu kan vi holde 500 styks is Det er det tror jeg bliver rimelig godt For at øh, for at ja mine mere og øh, vi skal også have der er nemlig også åh øh, oh, der er en der er lavet samtræk der øh, der er også sådan en øh, i is i sneverden hedder det det her det er jo sådan en isverden kan man godt sige og den anden vent kan vi også kan vi egentlig tage sne her bror det der er jo sne kan vi så kan vi så lige øh, nej det kan vi ikke dermed jeg troede lige øhm, men øh, men vi skal i hvert fald også have sådan der er sådan en kæmpe stor øh, sådan en kæmpe stor sne øh, plov, eller hvad hedder den hedder grader tror jeg den hedder i den anden verden øh, eller det det er jo ikke en anden verden, det er bare igennem sådan en lille hule. Det er Narnia. Men der øh, skal vi over, og den vil, vil jeg også rigtig gerne have også. Der er også noget, der hedder Thermal Suit, som er sådan det der ild. I ved det sikkert alle sammen. Der er det der ild-suit, øh, som gør, at, øh, at du når du bare står på tingene, så smelter dem. Øh, og den vil jeg rigtig gerne have, men nu, nu har jeg lige unlocket det her issted, Og det er rimelig fancy, så øh, det er her, jeg bruger det meste af min tid lige i øjeblikket. Øh, men, øh, men lad også da egentlig bare gå op og mine lidt videre og... Øh, og jeg vil rigtig gerne prøve at se, nu, nu får vi rimelig hurtige penge Eller rimelig hurtig is Så jeg vil rigtig gerne prøve at se, om vi kan få en af de rigtig store Nu har vi bare en machete, men jeg vil rigtig gerne prøve at have en af de der øh, Hammer og alt muligt Vent, vent, betyder det egentlig nu? Nu kan vi lige prøve, betyder det at vi kan tage det her is? 116 Nej, jeg så faktisk en før Se der Kan I se, der er sådan et hul der det må, det må betyde, at der er en person Enten er den bugget, som jeg ikke tror Eller så er det fordi, der er en person, der godt kan ha hakke det her der må være et våben, der kan hakke det her. Og det agter jeg at finde ud af. Og jeg agter at købe det våben, når jeg har fundet ud af, hvad det er. Det vil jeg så gerne. Det kunne være så fedt at få sådan nogle spille Tetris med det her. Nå, men øh, jeg tror, jeg miner lidt videre. Og så håber jeg på, at i den her video. Eller også så bliver det måske en næste. At vi kan få et eller andet våben, der gør, at, øh, at vi kan mine den der, øh, den der lake. For jeg tror nemlig, det her det er den der lake, som jeg talte om i sidste episode. Så øh, jeg kommer tilbage tilbage. Wow, hej. Jeg kommer bare tilbage igen. Nå, der kommer en lille update. Så er der simpelthen kommet en lille update, og oh, den her update er faktisk en lidt større update. Fordi hvis I kigger på mine penge herover, så har jeg en million. Det er mange penge. Det er flere end, det er flere end alt, der er under, kan man sige. Men øh, det betyder simpelthen, at vi kan købe... Nej, ikke snomobil, Vi kan købe en grader til en million, for dem her jeg altid rigtig gerne vil købe. Øhm, og øh, lad os bare trykke bare, sådan der. Vi har nu købt den to gange, og vi har i hvert fald mistet pengene, så jeg håber, den er der. Der er den simpelthen. Nå, jeg glemmer altid vel farve. Jamen men altså, jeg glemmer hele tiden noget vel farve. Nå, så matcher den også vores rygsæk. Selvom at den her rygsæk faktisk er det der isnøde. Men det er lige meget. Lad os prøve at sætte os op i den her grader. 40.000 kan den holde. Det var ikke så lidt. Så lad os da bare. Den kører lidt langsomt, men prøv lige at overveje. Åh, oh, og oh, det er det fedt at se, at den bare. Den, den tager bare alt. Den lader ikke nogen af de der små lag, ligesom med den der øh, den der Big Plow, eller hvad hed den? Ja, jeg tror, den hed Big Plow, eller sådan noget. Eller ja, det tror jeg, den hed. Øh, der lå den sådan lidt værre. Den her, den lader ikke en eneste ting være. Den tager alt, der er. Øh, og den er så også lidt svær at styre, kan man sige. Men hvor du hvad, det er sgu ligegyldigt, fordi den samler meget hurtigere ind. Og den kan have 40.000, så der behøver jeg ikke. Den anden kunne kun have 10.000. Så øh, den her, der behøver jeg ikke sådan at øh, køre frem og tilbage hele tiden for, heller ikke. Hello. <laughs> for, øhm, for at sælge Men den her der kan vi sådan holde lidt mere Og øh, det jeg Altså jeg holder sådan lidt øje med den her ikke? Så hver gang at jeg har solgt Og så jeg kører over til det her sted parking lot her Så har jeg omkring 2.000 øh, stykker sne når jeg når herover til Nu har jeg 8.000 stykker sne Når jeg når over til big parking lot. Det er det er, en, øh, det er en opgradering det er allerede nu vi skulle have været tilbage igen Og sælge med den anden Og det er altså det er en kæmpe op, øh, Opgradering og det er sådan jeg talte, jeg ved ikke om det var sidste episode, hvor jeg talte om øh, det der satisfying, det der hvor man bare tænker, uh, det, det er godt det her, og det er det her lige præcis. Det er at køre i den her, og bare prøve at se, nu har vi sådan, vi skal lige have sådan, men det kan vi lige, et eller andet, hvor man sådan tager et stykke, sådan der, se, nu tager vi et stykke mere, og så skal man lige, man skal lige ramme det rigtige, det er lidt svært at, ramme det helt rigtigt, se, så sådan her, så, så får vi hvad, er det 1, 2, 3, 4, 5, 6 stykker måske, 2, 4, 6, 7 tror jeg måske det er, at den tager på en gang Og det er altså Det er vanvittigt Det synes jeg er rimelig sindssygt Så, øh, så den er rimelig god Og øh, så er der også en anden ting Lad os lige hoppe ud Vi tænker Vi, vi lader den skulle lige være Vi kommer tilbage til dig lige om lidt øhm, Så har jeg simpelthen Og hvis nu skal vi lægge den af scooter øh, Og jeg har fundet ud af At øh, det man har i den der er, Nu har jeg et eller andet 15.000 stykker sne eller noget Det har jeg stadig Når det er Jeg, jeg spawner den igen Så jeg mister ikke sneen øhm, Men hvis vi lige tager den af scooter Og smutter over til i stedet her så har jeg også lavet en lille opdatering her Fordi hvis vi prøver at trykke 8 Bam, det var 7 8, så har jeg den her Og øh, det er desværre ikke en man kan købe ud over at bruge Robux Jeg tænkte, ved du hvad Vi kan så godt bruge en smule Robux Og øh, det var, det synes jeg var det hele værd Den kostede, lad os lige kigge Den kostede items Her, den kostede, når det kan jeg se Ja, den kostede omkring 300 Robux, tror jeg. Og cirka 300 Robux. Um, og, øh, og den er virkelig god Lad os lige prøve at hoppe af her Vi har 20 stykker i ikke. Og prøv at se når vi, når vi hakker her Det går lidt langsomt 40 og det, det går lidt langsomt Men stadig 60 Den tager 20 hver gang Bum så den væk 4 styks På 4 hug. Det er altså rimelig sind. Det går virkelig hurtigt med at hakke de her stykker ned Og øh, det jeg rigtig gerne vil teste Det har jeg faktisk ikke øh, prøvet at teste endnu Det er Kan jeg hakke det der, øh, den der lake der Det vil jeg gerne vide Kan jeg hakke den der lake det kunne være så fedt at gøre det. Okay, lad os lige hakke den her færdig. Og jeg håber også, at den her faktisk skader meget på den der boss. Det kunne være fedt også. Sådan vi kunne nakke den der boss rimelig hurtigt. Øh, fordi at jeg har fundet ud af en ting. Du kan faktisk få en... Øh, jeg ved ikke om det var en backpack. Eller om det var... Jo, jeg tror faktisk det var en backpack. Du kunne få. Som kunne holde... Øh, jeg kan faktisk ikke høre, hvor meget den kunne holde. Eller om det var en backpack. Men når du har dræbt 100 bosser. Jeg har dræbt to. Så der går lidt tid. Men når man har dræbt 100 bosser. Så kunne du også unlock en ny ting, så du kunne ikke købe den for is eller, eller penge eller noget som helst Du kunne kun købe den for øh, 100 boss kills Eller hvad, altså det er ikke fordi du mister 100 boss kills, Men når du har 100 boss kills så unlocker du en eller anden Jeg tror det var en backpack, som kunne holde et eller andet Enten var det et stort beløb, eller så var det uendeligt måske Eller så var det ikke engang en backpack Det, det lyder meget overbevisende, ikke? Jo, men, øh, men det var i hvert fald et eller andet sindssygt, man kunne unlock og, øh, og jeg tror det her, det er det der gør, at øh, bossen spawner når den og den er nået op på et eller andet antal Men, uh, nå no, ja, det var ikke det, vi skulle Vi skulle herover Fordi, er du klar? Jeg har ikke selv prøvet det Jeg ved overhovedet ikke, om man kan hakke det her Men, please, man kan Kan man? Men, det 240 Nej Kan man ikke? Vi hakker løs, please Hvordan skulle jeg ellers få? No Vi er enige om, at der var sådan en kæmpe hul lige der Der var sådan en firkant og jeg har brugt Robux på det her. Ej. Ej, hvornår kan man så? Hvad skal man så have? Det synes jeg ikke er færdigt der. Der havde jeg lige gået og håbet lidt, lidt mere på, at der kom et eller andet bedre. Ej, det er ærgerligt. Nå. Ja, okay. Det er også fint nok. Vi har i hvert fald den her. Den, øh, den nakker det hele rimelig hurtigt. Men, øh, men jeg vil stadig gerne lige tilbage igen og se... Okay, nu skal vi ikke køre ned i det der 3 igen. Jeg vil rigtig gerne se, om... Øh, et eller andet med, hvad hedder det, øh, den der grader der, fordi den er rimelig sindssyg Og den er, øh, og jeg ved faktisk ikke, hvad vi mere kan gøre Vi kan lige hurtigt tjekke her, om det var et eller andet Der, der står et eller andet herinde med, at øh, vi kan lige fjerne den der øh, At man skal have 100 boss kills. Den der, 100, og den her, t 900 boss kills Den, okay, den kan have 5000, og den ser også rimelig sej ud Så det er ikke uendeligt, men den kan have 5000 Og den koster 100, 0 kroner, 0 is og 100 boss kills Så den er også rimelig sindssyg, så kan man købe ind. Fridge, et øh, køleskab og oh halløj, den er måske Vi øh, vil købe den her huge, som vi har Men i 205, ja det er den vi har Den har vi på Så den skal vi ikke rigtig bruge til noget øhm, Men øh, jeg vil rigtig gerne have den der 100 bosskæds Fordi ikke nok med at den kan holde meget Så ja, det er det sgu da også lidt sejt at løbe rundt Og jeg ved ikke engang om der er nogen i hele spillet der har den der endnu 100 bosskæd, er der overhovedet spawnet så mange i hele spillet Det er det jeg vil vide Men, øh, men jeg vil stadig gerne køle lidt rundt med den her grater Den er sgu rimelig sindssyg Og øh, lige nu når jeg optager det her jeg ved ikke, øh, men ja, men det sner faktisk udenfor, og det er sådan en anden gang i hele øh, hele den her vinter, at det sner. Nu er det så også kun øh, januar og februar er vel også en vintermåned, tror jeg, så der, der er stadig, det kan stadig nå at sne, men det sner faktisk lige nu, og det er ikke sådan altså det er jo meget det er jo udenfor så sneen rammer bare ned og ja og bliver øh, hvad hedder det bliver smeltet med det samme. Men vi kunne da, man kunne da altså håbe, ikke? man kunne da altid håbe på at der lige var lige blev lidt sådan et, et, lille sne, så, så der lige kunne være et eller andet kamp eller noget. Det, jeg kan så godt lide, og det ved jeg ikke, forme snemænd og sådan noget. Jeg synes, det er rigtig, rigtig hyggeligt. Og, øh, og ja, vi har, ikke, vi har ikke så meget sne. Åh, oh, Jeg vent. Jeg klarede en quest. Sådan. Lad os lige tage en quest mere. Bam. Okay. Fjern 200 stykker sne. Okay. Lad os da lige gøre. Nej, det tror jeg ikke, vi skal gøre. Jeg tror ikke engang, den her den kan komme ind øh, af en af de der steder. Så, øh, så lad os da lige ikke gøre det. Okay, begynd. Ny quest samt 200 stykker sne igen. Nej. Prøv lige at overveje ham der. Han har 109 quests klaret. Og han har samlet 1.300.000 stykker sne. Øh. Men jeg synes, det er lidt irriterende, fordi det er sådan is her, ikke? Det er jo, altså med snow, så, for, så når du sælger noget eller køber noget, så forsvinder ikke, hvor meget sne du har samlet. Det er for sådan over og over, hvor meget sne du har samlet. Men med is, is er den form for penge, du køber med. Så når du køber noget, så mister du is, så du kan aldrig se, hvor meget is du har samlet i alt. Eller det tror jeg i hvert fald ikke, man kan. En eller anden der, der, jeg tror ikke, der er nogen måde, du kan se, hvor meget is du har samlet i alt. Og det er lidt irriterende, fordi jeg troede i starten sådan, oh, jeg har samlet 2000 stykker is i alt. Men så køber jeg noget, så, så, har jeg samlet 0 stykker is. Og det har jeg ikke. Så det er lidt, det er lidt irriterende. Men, men ved du hvad, det er sgu ligegyldigt. Det kan være, de adder, det er der det senere. Det kan være, det kommer. Det her, det er isnød, det er jo lige kommet. Sådan, Eller ikke lige, men det er i hvert fald en af de nyeste opdateringer, der er kommet. Så øh, de skal jo lige have tid til at opdatere det hele. Uh, begynd en ny quest. Jeg ved ikke, hvad jeg laver her. Det er irriterende. Hvorfor får jeg kun de der Collect 200 sne, eller et eller andet? Det gider jeg ikke. Det synes jeg ikke. Vent, 30.000! Og oh, vi er der snart. Det er altså mega fedt, mand. Så glæder jeg mig til at sælge plus. Okay, den, her, den er god. 75.000 sne. Den kan vi sagtens. Um, og jeg glæder mig til at sælge, fordi vi får jo dobbelt så vi får 80.000 stykker sne. For at sælge med den her det er altså, det er ikke lidt, det er ikke lidt sne, det er meget sne. Så ja, det glæder jeg mig virkelig meget til at sælge. Men, øh, men den drejer meget langsomt. Den er ikke, øh, den er ikke sådan så hurtig. Men øh, vi kunne også godt købe double vehicle speed øh, herinde. Kunne vi også godt købe den, men... Nej. Ej, den, nej, det gider vi sgu ikke. Åh, oh, der er en, der Hej, bruder. Hallo, I. Nu har jeg så lige clearet alt. Og det er han så også. Så øh, ja, det er lidt ærgerligt. Men øh, så tager vi bare kanten herude. Og... Øh, Nej vi, vi gider sgu ikke dreje Vi kan ikke nå at dreje Vi skal sådan dreje Hvis vi gerne vil dreje det her om hjørnet her ikke, Så skal vi allerede begynde at dreje nu Vi sætter i gang med at dreje Okay ikke nu Vi sætter i gang med at dreje nu Nu begynder vi at dreje Ja kan vi, så, så kan vi godt nå det Så kan vi lige nå det Så tager vi yderkanten her Og der satte vi sådan i gang med at dreje Okay så kører vi herover Og så drejer vi Kan vi nå det Det kan vi ikke Vi stod ind i, vi stod ind i Ja det gør vi yep, Okay den er virkelig svær at styre Men det er det hele værd Det vil jeg sige Det er det hele værd Um, og der er ikke nogen Det her, det tror jeg faktisk er den allerbedste bil, der er Så du kan ikke rigtig få noget bedre Det eneste, vi rigtig kan gøre nu Nu gider jeg faktisk ikke lige være i den der 80.000, nu har vi allerede 113.000 penge um, men uh, det eneste, vi kan nu Åh, oh, halløj Det eneste, vi kan nu, det er at og, uh, og, Ja, enten købe den der bil, som uh, koster Roblox Eller uh, uh, Eller så kan vi gå ind i sneområdet, Som jeg helst vil være lige i øjeblikket Fordi det er der, det sjove sker Det er der, at uh, nu har vi sådan på en måde gennemført Den her Sneverden, nu er vi kommet til isverden Det kunne være sjovt hvis de lavede sådan en Lavaverden, nej okay det ville ikke, nok ikke give mening Med øh, snow shoveling simulator Så hvad kunne de lave mere Efter isverden Enten kunne de opdatere både sne og isverden Så det blev lidt sådan øh, Så der var flere ting man kunne købe Jeg synes de skal opdatere øh, sneverden Fordi at nu har vi grader og det er lidt den bedste bil Man, man kan få øh, Hvad kunne man mere lave Har I nogle idéer, skriv ned i kommentarerne Hvis I har nogle idéer til hvad man kunne lave Hvad man kunne add Um, og så kan det være, at uh, de vil måske se i de den her video. Hvis I ser den her video, jeg som har lavet det her spil, så, uh... så kig i kommentarfeltet. Der er sikkert nogle af jer, der skriver. Eller det, det ved jeg ikke. Men uh, hvad kunne de at De kunne at um... måske noget med, at man skulle... Uh, at der var måske sådan en ved en kamp Hvem kunne samle hurtigst sne Det kunne være sjovt Måske sådan, sådan Kæmpe mod hinanden Og så vinder man nogle penge Og så kunne man sådan... Så er der også en der hedder uh, Ice Boss Kill Så er der en der hedder sådan wins med det der øh, en ved en wins eller et eller andet. Det kunne være lidt sjovt, så hvem der skaffet øh, skaffede hurtigst sne, eller hvem der dræbte hurtigst en isboss, eller et eller andet. Sådan lidt, lung, lidt sådan en kamp mod hinanden. men lad os da lige hurtigt hugge noget af det her. Prøv at se. Uh, bam. Tre hug, tror jeg. En, og så to, og tager vi den hele. Det gør vi da. Det er da rimelig sindssygt. Og sådan det, det har jeg regnet ud, ikke? Det er, hvis du gør sådan her. Og se, nu mangler vi kun en ikke? Og så hvis jeg allerede begynder at svinge, mens jeg løber, jeg svinger nu. Jeg ser, jeg, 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 holder den hele tiden inde. Jeg holder den hele tiden inde. Og så mens jeg løber, så svinger jeg. Og så når jeg kommer derover, så er den sådan lige ved at ramme. Jeg kan jeg prøver at forklare den nu ikke. Se, nu gør jeg sådan her. Og så er jeg i gang med at svinge, og så løber jeg herover, og så og så dur den stadig. Fordi hvis nu, nu skal jeg hele vejen rundt om det her hus, ikke? Jeg tror jeg allerede, I forstår det, men jeg, ja, jeg, jeg prøver lige, og så prøver se, og jeg svinger, og jeg svinger, og jeg svinger, og så kommer jeg lige herover, og så rammer jeg stadig. Det synes jeg er rimelig sejt. Så kan jeg sådan løbe væk, og Lige vent på, at jeg svinger, og så går tilbage igen, og så løbe løber rundt her, og vent på, at jeg svinger, og går tilbage. Og så, det synes jeg, det synes jeg er lidt sjovt, at man kan sådan lege med det, og øh, aldrig stop. Det er sådan, normalt, så skal du jo stoppe med at svinge, fordi at det går så hurtigt. Men her, så kan du sådan lige tage momentum, og så lige, åh, uh, øh, uh, og så lige, åh, uh, øh, uh. <laughs> og så kan vi nu herover. Uh, mm, det kunne vi, og så løbe lidt rundt, og så, nej, men vi har fuld, vi har fuld backpack, det kan vi ikke. Nå, men øh, det, synes jeg, det synes jeg er lidt sjovt, og øh, der er også andre ting, man kan også købe et lysvær og sådan nogle forskellige. se, så blev den større, da jeg afleverede sne, det er rimelig sindssygt. Øh, men øh, men øh, ja, man kan også købe et lysvær og sådan nogle ting, men det føler jeg ikke helt for at gøre lige nu. Jeg synes, at den her øh, fire et eller andet, den er, den er rimelig sindssyg. Men øh, jeg kommer bare tilbage igen, jeg vil faktisk gerne prøve at dræbe en boss, så jeg tror jeg venter her, indtil der kommer en boss Og så vil jeg gerne se, hvor meget skade den her egentlig laver på en boss Vi lavede 10 skade med den her, øh, jeg tror det var med den her hatchet Og så købte jeg den her machete. det vil jeg faktisk også gerne lige hurtigt se, hvor meget skade den laver på øh, på den der Og så fire sledge, den vil jeg rigtig gerne se Nå, men der kommer tilbage igen, lige om lidt Okay, så spawnede der en boss, det er lidt et problem, fordi der er også den der blizzard, så jeg kan ikke se noget som helst Men jeg tror faktisk godt, at man kan øh, være på sin scooter Lad os da bare lige prøve at være på min scooter Og så vent Jeg Skal vi vente til han slår Okay sådan der Og så hur nej, nej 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 okay Kan man ikke lige se et eller andet tal Der kommer op Okay 100 100 skade Øh. Uh. Og uh. What 100 skade Jeg kan jo den alene fuldstændig Jeg behøver ikke noget hjælp Jeg kan bare dræbe I behøver ikke at hjælpe Jeg har den den her alene Nej men jeg skal stadig ikke blive ramt af det der Okay, og så Hur Okay, man kan slet ikke se noget som helst. Nej Og okay, jeg bliver ikke ramt Okay, og så Hur Åh, okay, der blev ramt lidt Men det var meget lidt Okay, sådan der, så forsvandt Blizzard uh, Jeg kan slet ikke se noget Der er bare flammer over alt Men prøv at der er kun halv liv Okay, vi, vi smutter lige lidt væk Og så Hur Og Bam Men det er meget liv, har den Den har 300 Og så lader op Og så bam Tilbage op Bam. Okay, jeg har, jo, jeg har meget masser af liv. Den skader ingenting på mig. Er jeg bare uovervindelig, eller hvad sker der? Og bam. Men jeg ramte ikke, eller hvad? Bam. 100. Den har kun 168 to gange tilbage. Bam. Men jeg, der ramte jeg ikke. Og bam. Og sidste. Sidste. Døde den? Den døde? Jo. Jeg lavede 90% af skaden. Jeg tror, der er nogen, der har glemt matematik. Altså, 90%. Jeg, jeg dræbte den alene. Hvad har det med 90% der gør? At der var ingen der hjælp. Kan I se nogen? Nej, jeg har lavet 100% af skaden. Armen ah, men, altså, men så kan I se, at nu forsvandt den her det her stykke is. Så jeg tror det er, når øh, jo mere is man sætter, jo mere is man lægger. For jeg tror faktisk lige præcis det var, da jeg var over at sælge et eller andet stykke is. Så, øh, så spawnede den med det samme. Så det er faktisk det der. Nu kan vi lige hurtigt prøve at sælge det her. Så kommer der sådan en lille boom måske. Ja, der kommer sådan en lille bitte lille bitte boo. Uh, men, uh, men det var simpelthen uh, det var simpelthen sådan en boss, vi lige kunne nakke alene 100 skade for den her. Altså, der er ingen, der kan gøre noget ved det her. Altså, 100 skade, det er altså lidt sindssygt. Så der, der, der er vi lige blevet lidt broke. Jeg føler lidt, vi har, Jeg uh, vi har gennemført det her spil på en eller anden måde. Nu har vi dræbt tre bosser, og vi skal dræbe 100. Jeg burde, jeg burde join en eller anden server, hvor det er, at de... Uh, jeg ligger nummer et fuldstændig her på den her. Jeg har det burde jeg egentlig gøre Jeg burde egentlig gå ind i en anden server Hvor der også er andre der hugger is Dog får jeg ikke sådan al isen for mig selv Men så kan vi være flere til at øh, Til at spåne en boss Og gøre sådan Altså at Farme bosser Fordi uanset om du bare Rammer den en gang en boss Så er du stadig med til at dræbe den Tror jeg Altså det her jeg gjorde Det burde tælle for syv bosser jo Jeg nakkede den helt alene Nå men øh, i hvert fald Så kommer jeg tilbage igen Nå Vi forhåbentlig kan jeg ved faktisk ikke, hvad vi mere kan egentlig, hvis jeg skal være ærlig. Fordi, hvad kan, hvad kan vi mere gøre? I må gerne skrive ned i kommentarerne, hvad jeg mere kan gøre. Sådan, hvad, hvad kan jeg mere lave? Jeg har købt alt. Eller, det har jeg så ikke, men jeg har købt... Jeg har den bedste af øh, den der hakketing, tror jeg da. Den kostede i hvert fald Robux. Jeg tror, det var den dyreste, der kostede Robux. Øhm, og så kan jeg selvfølgelig opgradere min, min, øh, min backpack her. Men, øh, men så skal jeg også bruge rigtig rope. Åh, oh, den er fuld. Så skal jeg også bruge rigtig øh, penge, eller også så skal jeg... Øh, 100 bosskills, og det er lidt svært, men øh, jeg kommer i hvert fald tilbage igen om lidt, når der sker et eller andet spændende Okay, så er der simpelthen sket noget siden sidst, og øh, det er simpelthen, at vi har fået 1,1 million sne Jeg har samlet en hel masse sne med den her, øh, med min den der grater derovre, fordi den er rigtig god Og det er rigtig fedt bare at rende rundt og samle sne Og det jeg har tænkt mig at gøre, det er, at jeg har tænkt mig at købe alt herinde, som jeg kan Og alt herinde, så vi, vi kan købe alt det, som vi mangler og lad os bare starte herinde, fordi der er nemlig den her Thermal Suit, som er rigtig svær at få. Eller som tager, koster rigtig mange penge. Men hvis vi lige hurtigt køber først den her Metalskål. Det er ikke fordi, at vi har brug for den. Jeg synes bare, det er sejt nok at have alle ting. Så alt det vi ikke har, køber vi lige. Og så Vakuum, ja tak. Og så er der Thermal Suit. Bum. Så, så har vi simpelthen også fået den. Og øh, vi har faktisk ikke råd til det hele, eller vi har faktisk ikke øh, plads til det hele. Så det vi gør, det er, at vi lige tager plastikskål, large skovle, den der gider vi heller ikke have, kitchen knife, hatchet, machete, den der vil vi gerne have, fordi det er vores den der er rimelig god, og så er ret ret ligeglad, og så thermal suit, det er faktisk de to eneste, vi behøver at have, fordi det, den her, den kan vi bruge til at fjerne sne. Men nu har vi så en anden backpack på. Vi har nu har vi den der isbackpack på. Så det kan vi ikke. Men ellers så er det den her man bruger til at fjerne sne. Og så den her. Det er så den her, den kan faktisk også godt tage øh, sne, men det går så langsomt Altså, den er virkelig dårlig til sne, men den er virkelig god, god til is Så det er de to, vi sådan kan skifte, men kan vi have begge to? Nej, det kan vi ikke Det kan da være sjovt, hvis vi går begge to øhm, men øh, det er de to, som vi sådan og kun behøves Og så herinde ved biler, så den her mini den har vi Så kan vi også købe trucken Bam, så har vi også købt den her truck Bye, sådan der, yes og øh, så den her har vi. Og jeg forstår egentlig ikke, hvorfor der er den her slæde her, når der står off sale. Den er der bare sådan. Ja. Den findes, men haha, du kan ikke købe den. Det er lidt irriterende. Men øh, den kan vi ikke købe. Den her det er Robux. Det gider Jeg, jeg gider ikke øh, købe alt også for Robux. Det er måske lidt dumt. Den har vi, og den her har vi. Vi kan simpelthen ikke købe mere for øh, andet end Robux. For rigtige penge kan vi ikke købe mere herinde. Jo vent måske. Men måske kan vi købe noget herinde. Det kiggede jeg slet ikke på. Vent faktisk ikke. Så var jeg herinde og så. Uh, hvad hedder det, så kiggede jeg, den her har vi, har vi, og uh, oh, huge, den kan vi også købe, bam, En i bare, jeg købte sådan der, og den har vi også, og se, når no, ikke den der, uh, den her Star 4000, den kan jeg tage på, fordi jeg tror, jeg, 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 jeg har det der, I kan se den der, uh, jeg er Builders Club, jeg er medlem af Builders Club, sådan VIP 1, eller hvad det hedder, så den kan jeg også få, den her har jeg også, så er der Robux, og så er der Robux, og så har vi også, så vi har simpelthen alt, nu har jeg også den her stjerneting, I kan lige se, hvor meget giver Thermal Suit, vi har Thermal Suit, det giver rimelig meget. Okay, det, så kommer Blizzard lige midt i det hele. Um, okay, 400. 500. Den tager 100 hver gang. Så det er ikke dumt. Det giver også rimelig godt. Altså, den der grader vi har, den er jo 10 milliarder gange bedre. Men jeg tror faktisk, det er et eller andet med. Og vi kan også lige se hurtigt, uh, hurtigt se den her. Vi bruger den. Vi har 1122. Og den, den fjerner sådan. Okay, meget ikke. Men prøv at så at langsomt det går. Uh. Og så. Uh, uh så er det bedre bare at have ud på. Der kan vi løbe rundt, der ikke behøver at stå stille. Og prøv den fjerner også lidt mere. Bam, bam. Den fjerner det hurtigere i hvert fald. Øhm, og det vi også kan, og så får vi også 1000 hver gang. Den anden, der fik vi overhovedet ikke 1000. Øhm, men det vi også kan, det er, hvis vi... Øhm, jeg tror faktisk, det er sådan, at hvis vi tager den her grader og spawner den. Og så vi har thermosuit på samtidig. Så tror jeg faktisk også... Okay, vi, vi kan lige hurtigt se. Vi har 2028. Husk på det. 2028. Nu sætter vi os op i den her, og så tror jeg faktisk, at... Men I kan vi ikke se. Nej vi kan ikke se det Hvorfor Det har bare lavet sådan en gul skild foran Du må ikke se hvor mange Hvor meget sne der er i Men 2022 Og så kan vi lige hurtigt gå ind i den her øhm. Og så ser vi Om det faktisk går opad Når man har den her For jeg synes Jeg så en video med At man faktisk fik At hvis man havde firmesult på Samtidig med at man kørte i den her Så fik man faktisk øh, Samlet mere sne Så Vent lige det kan vi se Går den opad Den Altså den var på Okay hvis vi nu står stille men I, hvorfor? Den er på 2373, men nu går den ikke op af Det forstår jeg ikke. Øh, ja. Måske så, så får man ikke noget alligevel. Jeg tror måske det er fordi, at altså, den her den tager alt det, som den her grader ikke har taget. Men graderen tager alt, så jeg tror hvis vi tager en af de der små plove ting. Så, øh, så tager den det, fordi de der små plove der, de tager ikke alt. Men jeg tror stadig, at det stadig er worth at have den her... Øh, Firmasuit på samtidig med at vi kører i sådan en her Det tror jeg i hvert fald øhm, Men øh åh, nej vi har ikke fået mere øh, Men jeg tror faktisk at det var alt for den her video Det eneste vi nu mangler det er isverden Vi skal faktisk ikke lave noget som helst mere I den her sneverden Vi har alt man kan købe fra normale penge Hvad skal vi mere lave De bliver sgu nødt til at at noget mere Så ja, det eneste vi skal nu det er bare at være isverden Og få dræbt Jeg har dræbt tre bosser Vi skal have dræbt nogle flere Og ved du hvad Det her 10.000 sne Det her jeg lige ligeglad med hvad skal jeg bruge det til? Jo, måske skal jeg bruge pengene lidt til at købe nye ting derinde, men ellers så er der sgu ikke mere vi kan, så øh, der er ikke andet at sige end øh, jeg vil sige tak fordi I sad og med, og øh, så håber jeg at I nåede den her video, og hvis I gjorde, må I meget gerne smide et like øh, nedenunder, og så må I også meget gerne subscribe, vi er snart på, vent, er vi på 1000? Det kan faktisk godt være at vi er over 1000, når jeg... når jeg optager den her, er vi meget tæt på 1000. Så det kan faktisk godt være, at når den her kommer ud, så er vi over 1000. Det er vi højst sandsynligt. Fordi de er lidt pre-recorded, de her videoer. Så øhm, jeg, jeg, jeg ved ikke, hvordan man skal sige tak for 1000. Selvom jeg ikke har 1000, når jeg optager. Op det er lige meget. Subscribe stadig i hvert fald. Men så er det ikke andet at sige, inden vi ses i næste video. hej. hej.